Halløj, her er Jess Ravner, og velkommen til Green Hill. Green Hill, det skulle være et super realistisk overlevelsesspil, og jeg har været mega hype på at komme i gang med det her. Men ved I hvad? Jeg synes bare, vi skal kaste os ud i det. Det er noget med, at vi skulle være strandet ude i noget jungle og sådan noget. Lad os bare tage den på normal. Jeg har ikke prøvet det her før her, så jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang med det. Jeg har som sagt været mega hype på det her i et stykke tid. Og nu er det her endelig. Nu er det her langt om længe, og nu er det vores tur til at spille det her. Jeg har set lidt af det her fra nogle andre YouTubere, og det minder altså en lille smule om The Forest. I hvert fald den måde, vi bygger på og så videre. Men lad os nu se, hvad der sker i det her spil her. Jeg kom op. Yeah, right. Jeg prøver lige at være lidt stille, når de snakker her, fordi jeg ved, der er en hel del, snak her i starten. Walkie-talkie. Hold T to use walkie-talkie. You can come up. Yes. Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack. Check your radio. What exactly? What exactly? You should already be at the camp. Kæft, for de larmer, de der papegøjer, mand. Så hold dog kæft. Prøv på at optage. Well, catch up, yes. The path leads through that camp. Vi kan ikke gå nogen steder. Vi kan ikke gå nogen steder lige nu. Lige nu bliver vi bare nødt til at være her. WSD, almindelig. Og jump, yes sir, nice. T's reply, have you tied down the boat? Have you tied down the boat? Skal vi have med her? Det skal vi nok ikke. Jesus, kan vi slippe af med de fugle her eller andet? Find a camp. Jeg tror, det er, vi kan nok ikke komme den her vej her. Den vej skal vi ikke. Helt sikkert. Lad os prøve at se, om vi kan gå den her vej her. Hvor ser det pisse godt ud, det her. Noise. Okay, jeg prøver som sagt lige at være lidt stille, når de snakker. Men de snakker jo hele tiden. Og jeg vil også gerne snakke. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Oh. Take. Vi kan samle pinden op, en fedt. Nice. Nice. Jeg ved ikke, om vi skal bruge dem til noget lige nu. Big stone. Drop. Oh. Boom. Au, gjorde det ondt i fødderne der, eller hvad? Så har nu. Det var måske ikke særlig smart. Okay. Lad os prøve at se her. Vi skal se, om vi kan finde en camp et eller andet sted. Det må være hernede af, tror jeg. Jeg tror, det er hernede. Yeah, prøv at se der. Der. Kan vi gå hernede uden at dø? Kan vi godt, stille og roligt. Hop. Og hop. Prøv lige at se her, mand. Her kan vi sgu da sagtens bo. Nice. Prøv lige at se her. Det ser sgu da super cool ud, det her. Det er vores camp, det her. Jeg ved godt, der står T to reply. Men prøv lige at se, hvor mega godt det ser ud, det her. What? Jeg synes, det er super cool det her. Hvad ser det ud? Er det et spil, I har set nogle andre spil? Er det et spil, I gerne vil se mere af? Så kan I vise mig det super, super nemt ved at smide den her video et kæmpe like. Okay. Sådan her, så bliver jeg mega, mega glad. Kan vi noget med det her? Det kan vi ikke. Okay. Jeg tror, vi skal... It's not a five star. What? Der rotter. Så I dem? Der rotter over det hele. Okay. Hvad er det her? Kan vi noget med det her? Soul Trail always delivers. Jo, hvad er det her? Stik. Liana. Vi kan samle lianer. Fedt. Nice. Okay, det her det er åbenbart vores camp, og nu er vi allerede nået til dag 2. Sådan der, mand. Vi overlevede dag nummer 1. Ja. Yeah. Achievement. Sådan der. I remember the agreement, but maybe you should, maybe we should reconsider this. Ligger hun bare og sover, eller hvad? Karin, you know, I have to do this. It's the only way to make them talk. Dag nummer 2. Hvad skal vi så? Jeg kan tænke mig lige at komme over det her... Hvad hedder det? Det her tutorial-stadie. Use your imagination. Read. Hvad er det her? The Lost Tribe. Alright, okay. Quit. Nice. Find a tool for cutting trees. Find a tool for cutting trees. Mit bedste bud vil være, at det tool, det måtte være...
En økse? Ah, machete. Nice. Sådan en kan vi godt bruge. Flere machete. Hvor mange er der af dem? Hov, undskyld. Ups. Fik jeg daske til kasserne. Og vi har solceller og alt muligt. Det kan jeg godt lide. Det er lige et spil for mig, det her. Fordi jeg elsker sådan noget her. Jeg elsker sådan noget bushcraft og survival. Det er faktisk en stor del af min sommerferie i går med sådan noget. Det ved jeg ikke, om I vidste derude. Choose a place for a small fire. Hold seal to... Okay, det her er vores crafting menu. Nice. Craft. Fire. Oh, what? Vent lidt. Hvad har vi her? Lad os lige se her. Okay, det er vores rygsæk, det hernede. Det er ydersiden af rygsækken. Det er vores tools, inventory, mad og fire. Hvad kan vi... Vi kan ikke bygge. Okay, notebook. Nå, vent lidt. Kan vi gå det her? Se. Notebook. Lad os prøve at se her, vores notebook. Small sticks og sticks. Så vi skal have 6 small sticks og 8 sticks for at lave et small fire. Det burde vi godt kunne finde ud af. Lad os se, om vi kan få fat i nogle small sticks. Der er masser af machetter rundt omkring her. Machete. Prøv se her. Der er rotter. The crap. Okay. Det bryder mig ikke om. Jeg hader rotter. Eller det gør jeg egentlig ikke. Rotter, de er faktisk meget søde. Kan vi hugge dem her? Nice. Nice. Jeg elsker, at vi ikke bare kan holde musen inde. Vi skal klikke hver gang, vi skal hugge et eller andet sted. Og det giver faktisk mening, hvor vi hugger. Sådan der. Hvad fik vi ud af det her? Hvad fik vi ud af det her? Long stick. Expand. Craft. Oh. Weak spear. Nå, vi skal nok ikke craft noget lige nu. Lad os prøve at se, om vi kan komme ud af det her. Kan vi hugge den i stykker? Det kan vi godt, mand. Stixels. Stixels. 5. Har vi 5 sticks nu? Jeg skal lige prøve at se igen. Hvad var det, vi... Notebook. Så skal jeg have 6 sticks. Kan vi se nogle steder, hvad vi havde af sticks? Lad os prøve at se her. Vi har 3 sticks. En small stick. Okay. Jeg er overbevist om, vi havde flere. Nå, vi skal nok lige have fældet nogle træer her, tænker jeg. Sådan der. Stick. Hvor er det cool, det her. Jeg synes, det er mega godt lavet, det her. Jeg synes, det er super, super fedt, at vi kan... lave alle mulige ting sådan her. Oh. Hvor hugger vi henne her? Hvor hugger vi henne? Der. Åh, oh, timber. Pas på. Der ryger bare grene over alt. Stick, stick. Small stick, small stick. Kan vi hugge den her over? Lock. Hvad fik vi ud af det her? Stick. Kan vi hugge den ud i mindre stykker? Se. Åh. Oh. Det er jo ikke her, vi skal crafte den, er det det? Jo, det er det sgu. Fedt, mand. Kan vi eventuelt sætte det her? Insert. Se, det er det her, jeg mener. Det her, det minder lidt om The Forest. Den måde, vi bygger på i The Forest. Typisk kvinder, ikke? Så snakker de, mens man er ved at lave noget. Use tools, create ember. Hvad for en tool? Hvad er det for en tool? Jeg vil bare se her engang. Vores notebook. Hvad er det her? No address. Okay. Kan vi lave ember på en eller anden måde? Okay, ikke noget endnu. T to reply. Can you bring me a lighter? Everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Nå, vi får nok lige det der basic knowledge her. Vi får nok lige sådan lidt basic survival tips. Prøv at se, hvor cool det ser ud, det her. Det er så fedt, det her. Kom så. Not a single lighter, nor box of matches. We ordered both. Did you check everywhere? I did. Har vi seriøst ikke nogen lighter? Der er selvfølgelig andre måder at få ild på, selvfølgelig. Notebook, hand drill. Nice. Hvad så, ja. Hvordan kan vi... Stick og small stick. Og hvordan gør vi det? Er det vores, crafting? Der. Nice. Vi skal have en stick. Small stick. Hold. Skal vi rykke det derover? Hallo? Droppede jeg lige den der stick, eller hvad? Skal rykke dem herover manuelt, åbenbart. Stick. Small stick. Og craft. Så laver vi et hand drill. Nice. Fed, mand. Hvordan kommer vi så... Men som such as bird nest fiber, som dry leaves. Okay, vi skal have blade.
Hvor hulen finder vi... Er det her tørrebladet? Ja, vi slår på det. Fordi så får vi masser af blade. Vi skal finde en... Der bliver ved med at løbe rotter rundt her. Vi skal finde nogle tørre blade eller eller andet. Vi kan ikke gøre noget ved en plank. Giver det her også tørre blade? Lad os lige prøve at se her. Får vi fiber ud af det her? Hvad er det her? Hvad er det her? Palm leaf. Får vi noget ud af palm leaves? Det gør vi ikke umiddelbart. Okay, så bærer vi det her væk med det. Satan. Det er sådan her, regnskoven den bliver fældet, det er jeg helt sikker på. Det er fordi, at der er sådan nogle typer som mig ude i regnskoven, som skal prøve at overleve herude. At det er det nok ikke helt. Men hvor fanden finder vi noget? Det er en lug. En lidt stick. Kan vi have flere af dem? Small stick, small stick. Vi kan lige så godt samle alt det her op, vi kan. Fiber og som dry leaves. Dry leaves. Tørreblade. Kan vi hugge det her stykker? Får vi noget af det her? Åh, slap af, så nu. Hvad er det her? Stick. Vi samler lige det her op også. For hulen. Hvad er det her? Bird nest. Nice. En fuglerede. Fedt nok. Use handrail open backpack tab. And use expand. Menu on fire tool. Okay. Lad os prøve at se her igen. Lad os prøve at se her. Backpack. Expand. Use. Okay. Drag kindly from backpack and drop on fire tool slot. Start. Og skal vi have det her ned? Sådan der. Nice. Prøv at se her. Vi får ild nu. Jeg laver ild. Total mandigt. Lad os smide det herover i. Kan vi place the ember? Oh, ignite. Vi har lavet ild. Jeg har lavet ild. Total mandigt ild. Nå, der gik den dag så, eller hvad? Hvad skete der? Døde vi? Det gør vi ikke. You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. Åh, det er hyggeligt at sidde her ved lejrbålet. Prøv at se, der render en rotte rundt over til højre. Tøffer stille og roligt rundt. Den synes også, det er super hyggeligt. Hvad så? Hvad skal vi så? Reply? Hvad skal vi svare hende? Jeg hørte ikke, hvad hun sagde. Hvad svarer man til det? Elsker dig. En sikker vinder. Hvis man ikke hørte, hvad hun sagde, så skal man bare sige, man elsker hende. Så bliver hun glad. Ja. And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, Cariño. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yawa. Hun vil gerne ud og møde en eller anden indianerstamme. Og det ved jeg sgu ikke helt, om jeg er glad for, fordi... Fordi det ved jeg ikke lige, om jeg They don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Vi kan ikke droppe den her cutscene her. Vi bliver bare nødt til at lade den køre stille og roligt. Så kan vi komme videre med det her lige om lidt, tror jeg. Health Alliance established a medical camp and probably performed research violating the tribe's taboos, but I will convince them. I have to. Dag nummer 3, sådan der. Da da da. 3 dage ud i junglen. Og så er han frisk som en havørn. Sådan der, efter at have sovet i min luksusseng. Kæft, jeg har beskidte bukser, mand. What the fuck? Så vasker du dit tøj, Serrano? Search the tent. Hvad leder jeg efter? Hvad er det, jeg leder efter? Jeg leder efter dem her. Mystibar. Hvad står der? Hvad hedder de? Hvad? Supreme? Et eller andet? Supreme Protein? Nå, den kunne jeg da godt tænke mig. Hvad er det der? Hvad? Hvad? Kok? Kok? Står der cocktail sausages? Der står nok cocktail sausage. Og det der, det må være noget delfin på dåse. Er der et eller andet? Hvad er den note, den har vi læst? Har vi læst den? Nej. I'm at the village, call me with radio when you wake up. P.S. There's a little gift for you. Love, Mia. Okay. Tak, Mia. Hvad har vi fået? Hvad er det her? Hvad er det her? What? Ho. Oh. Hvad er det her? Vi skal ringe til Mia. Mia? Hello? Mia? Hey, sleepyhead. Hvad er det her? Hvad er det her? You left already? Why didn't you wake me up? You
But, well, I was hoping we'd have breakfast together. You ever had it? That's all. Giv mig det. Giv mig det. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg vil have det. Det er orange, og det ligger på et bord i en fin æske. Jeg vil have det. Det er min fødselsdag i dag. Åh, tillykke til mig. Take watch. Lad os prøve se her. Hvad har vi så? What? Det er sgu da et fedt ur, mand. Er det nye Apple Watch? Nice. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. Yay. Ej. Det er ikke min fødselsdag. Det pisser ned. Det kan ikke være mig. Det kan ikke være min fødselsdag. Prøv at se her. Det er mega lort at være. Okay. F. Det er smart, det her ur her. Det er derfor, det hedder et smartwatch. Find something nutritious and eat it. Mm. Hvad med et Happy Meal? Og det er mest til børn, tænker jeg. Et eller andet, vi kan spise. Ja, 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 ja. Protein bar. Dem tager vi her. Expand. Eat. Sådan der. Der er ikke noget bedre end muesli bar om morgenen. Eller, det er der. Okay. Godt, nu har vi. Jeg har sgu da et. Det der muesli bar, har ikke det? Men lad os se. Lad os lige prøve at se på det her. Hvad er det, vi har? Vi har vores. Er det vores health? Det røde. Vores vand. Det grønne. Hvorfor er vores vand grønt? Giver det nogen mening? Eller hvordan skal jeg forstå det her? Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan jeg skal forstå det. Vi bliver nok nødt til at æde en muesli bar mere. Mad. Hov, hvad er det? Eat. Er det ok, eller hvad? Er det hvad? Åh, vi har godt nok mange pinde. Okay, lad os se her engang. Smartwatch. Er vi gode nok? Vi er gode nok. Well rested and well fed. Nice. Skal jeg virkelig ud af det lort at være her, mand? Ah, hun snakker om min hjerne. Der er faktisk noget med, at vi skal holde øje med vores sanity. Det kan vi se nede i venstre hjørne. Der kan vi se, at der er sådan et billede af vores af et hoved. Og et kors og et lyn. Jeg mener, at lynet, det er vores stamina. Og hjernen, det er vores sanity. Altså vores, vores sunde fornuft. Fuck, hvor det regner, mand. Er der ikke en paraply her et eller andet sted? Brave girl. Thanks for the encouragement. Satan. Jeg skulle da glemt paraply og regntøj, mand. What the fuck? Er det min taske? Oh, jeg blev med at trykke. Hvor er det muligt? Ingenting. Ingenting. Hvad er det for en? Hvad er det her? Hvad er det? Note. On the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few okay. New specimen around here. Hvad er det her? Jaguar. Okay, dem skal vi nok holde os fra. Hvad er det her? Tobacco plant leaves are great at healing venom bites. Okay, det skal vi lige huske. Hvis vi finder sådan nogle tobaksplanter her, så kan vi heale vores sår. Hvad er det her? Jabba hugger stammen. Okay, er det dem, hun skal ud og besøge? Holy crap. Rainforest mammals. No. Tapir. Og alle mulige andre dyr. All the lost tribe. Okay. Nu skal vi ud og finde. Okay, go north and find a tobacco plant. Så stop nu det regn, mand. Okay, hvordan får vi. Hvordan ser vi, hvad vej der er nord? Nord. Det er den vej der. Det er den vej. Prøv at se, hvis vi scroller med musen. Åh, hvor fedt, mand. Nice. Den er 14. Klokken er 14. Jeg har fuldstændig 16. december, bare et sløg til mig. Okay, vi skal den her vej her. Det må være nord. Og vi skal nok ikke løbe helt vildt. Det er nederen værd, mand. Havde vi ikke noget våben? Jo, det havde vi. Fedt. Tobaksplante. Hvordan var det, det så ud? Hvordan kunne vi se det i vores notebook? Planter. Det er ikke den. Lad os prøve at se her. Fist blades. Jeg synes godt lige, hvordan hulen var det, vi fandt en tobaksplante. Big stone. Hvordan var det så ud, det der? Jeg kan ikke huske, hvordan det så ud. Hvad var det? Der var et eller andet herinde. Okay, jeg kan ikke huske, hvordan den der tobaksplante så ud. Er det den her?
Nej, vent lidt. Jo, vent lidt. Er det den her? Prøv at se her. Prøv at se, om vi kan gøre noget ved den her plante her. Jeg ved ikke, om det er den. Hvad er det her? Det var ikke dem. Det er en anden plante. Hallo? Tobaksplante? Hvordan? Hun, hvad er det, den så ud? Hvad er det her? Stor sten. Skal vi virkelig gå tilbage til campen for at finde ud af, hvordan tobaksplanterne så ud? Ah. Det kan ikke være rigtigt. Lad os lige prøve at gå hen. Lad os gå hen. Det er også, er det også det der, vi lige har plukket dem her, er det ikke det? Oh, shit. Jeg tror, det her er det der, vi lige har fældet. Vi kan lige prøve at gå hen og kigge en gang. Jeg ved ikke, om det var... Er vi på vej nordpå, eller hvad? Ah, ikke helt. Vi skal den vej rundt. Se der! Der er kokos noget og alt muligt. Noise. Hvad er det der? Hvad er det der? Er der sådan en her? Eller hvad er det her? Unknown fruit. Check. Okay. Vi har plukket ukendte frugter. Fedt. Og hvad er det her? Kokosnødder. Coconut. Kan vi flække den? Kan vi godt, mand. Coconut. Nice. Okay, lad os lige prøve at se her. Vi skal nok ikke... Vi skal nok ikke hernede. Jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud, det der. Det prøver jeg se her engang. Kan vi kigge på vores uremens nord? Vi skal derop. Unknown fruit. Vent lidt. Så har vi også lige. Er der flere af dem? Var der ikke. Så kan vi komme hertil. Fedt nok. Serrano for vild i djunglen. Fed start, mand. Lad os komme den her vej rundt her. Var det ikke herop? Der var en sti eller en sted. Kan vi komme herop? Kan vi klatre? Det kan vi ikke. Vi kan ikke klatre. Det er ikke så godt. Det her, det er ved stien. Det her, det er stien. Ah, prøv at se her. Der er et ræb, mand. Lad os climb herop. Lad os klatre herop og se. Hvordan klatrer vi? Det gør vi sådan her. Nøs. Så kan vi komme herop, så kan det være, at vi kan finde sådan en tobaksplante. Det kunne være lidt cool. Det er i hvert fald den næste quest i den her tutorial-ting her. Yes. Nu. Fuck me. Ja, fuck me. Hvorfor gør jeg det? Reply. Mia, the line snapped. I knew I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet. Ah, 30 feet. Mia, are you okay? Der er ikke mere end, det ved jeg ikke, 3-4 meter der måske. Det ved jeg ikke lige, om det er 30 feet. Overdrivelse frem og forståelsen i hvert fald. Okay, lad os se. Hvad skal vi så? Body inspection. Inspect. Okay. Rotate. Åh, hvor cool, mand. Prøv at se her. Nice. Så er der sket noget med vores ben? Der er der ikke. Det er bare totalt mudret ben, mand. Det er rimelig klamt. Umiddelbart heller ikke noget på det andet ben. Men der er ikke sket en skid med os. Ikke noget som helst. Okay. Der. En lille smule. Adderbedre. Vi skal nok lige have et plaster på, så rammer. Hvad gør vi så? Ud af det her. Reply. It's just a scratch. It's all right. Nothing's broken. Men vi vil gerne derop. Scratches and bruises. Nothing to worry about. Vi går lige tilbage til lejren her, stille og roligt. Every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. Remember how to do it? Skal vi lave bandager, garanteret? Nope. I can't. Jeg kan ikke huske, hvordan vi laver bandager. Look for Molineria. It has og dem har vi, de der planter. Dem har vi. And is surrounded by yellow flowers. Dem har vi. Hvad kan vi så? Okay. I'll go look for it. You should have it in your notepad. Notepad. Call me when you've treated your wound. Men prøv at se, det er dem vi... Dem her. Dem har vi lige plukket jo. Check new wound added to your note... hvad? New wound added to your notebook. First aid. What? Wound... Hvor fanden... Hallo? Hvor finder vi den? Hand drill. Leaf bandage. Vent lidt. Hvordan gør vi det? Lige finde ud af, hvordan vi gør det her. Kan vi bladre? Der. Sanity. Nå, vi kan bladre. Okay, nice. Unknown treatment effects. Reduces condition. Bla bla bla. Hvordan laver vi så? Kan vi ikke få lov til at... Der er ikke flere sider. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan craft en crater bandage. Lad os lige prøve at se, om vi kan craft en bandage. Dem her. Craft. Hvad skal leaf bandage? Okay, nå, det er kun bladene. Fedt nok. Nøs. Bandage your wound.
Vent lidt, hold med lidt. Hvordan gør vi det? Open inspection backpack. Open inspection backpack and drag item on wound. Okay, se. Jeg skal lige lære den her menu at kende. Der var vores arm. Og så backpack. Åh, hvor fedt, mand. Og så over på vores sår. Sådan her. Noise. Okay, den udvidede sig godt nok meget, den bandage. Virkelig vildt. Okay, here I am, all wrapped up nicely. All wrapped up nicely. Noise. Does it hurt? Stop nu med at regne, mand. Det er godt, det er regnskoven. Like hell. Like hell. Det gør mega ondt, jeg er en mand. Selvfølgelig gør det ondt. Pobrecito mio. Imagine, I am hugging you now. Hugger hun mig? Jeg går lige ind til det her, det pisser ned. A bit better. Yes. Fedt, men nu er vi nær at lave bandager. Vi har fået alt muligt stof i vores inventory. Vi har faktisk også en lille smule mad. Så det er fint nok. Så lige hører, hvad hun siger her. Hvornår stopper det med at regne, mand? Det er helt vildt. Chief Queenie. Jeg ville kalde ham for Høvding Kiwi. Hvor var det her? Nice. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Jeg elsker det navn til den der tribe. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det, men det lyder sjovt. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Regner det altid regnskoven, eller hvad? Det gør det nok. Dag 32. Holy shit. What? Hvad sker der så? Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia, what the hell's going on over there? Okay. Der var sket et eller andet med hende Mia der. Men ved I hvad? Det var alt hvad jeg nåede for den her gang fra Green Hell. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med, og så håber jeg, I gider at kigge med næste gang, hvis jeg skal lave mere af det her overhovedet. Det er helt op til jer. Hvis I synes, jeg skal det, så skriv en kommentar, smid videoen et like, så kan det være, der kommer meget mere Green Hell fra min side. Jeg vil i hvert fald rigtig, rigtig gerne spille det her. Men i hvert fald, tak for nu, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej.